Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det simpelthen lørdag den 18. marts 2023, og jeg ligger her i min seng igen i min lejlighed. Jeg har nemlig lige været på ferie / arbejdsferie med Emilie Britting. Vi var på et krydstogtskib, og der kommer en vlog op her en af de kommende mandage omkring det. Men det var mega rart også lige efter en uge at komme hjem og sove i sin egen seng. Jeg i hvert fald sovet som en sten. Og så tillod jeg mig også selv lige at sove lidt længe, så jeg sov til sådan klokken lidt over 10. Men i dag, der tænker jeg, at jeg vil filme en hyggelig vlog til jer. Det, der skal ske, det er, at jeg skal lige sådan have styr på min lejlighed, fordi inden jeg tog ud at rejse, der blev jeg syg. Jeg tror, det var, fordi jeg havde sådan presset mig selv for meget, fordi så får jeg sådan helt bestemt sygdom. Det er ikke, fordi jeg har feber, men jeg føler mig sådan totalt forkølet og sådan tung i kroppen. Så jeg efterlod min lejlighed ret bombastisk, så det skal jeg lige sådan have ordnet, fordi nu er jeg helt rask. Så i dag, der skal der ske en masse praktiske ting. Jeg skal også gøre rent og sådan noget. Og så senere i aften, der skal jeg være sammen med min veninder Sara og Aya, fordi vi skal til en koncert. Vi har fået nogle billetter til en koncert, så det bliver lidt sjovt. Så tager jeg det med. Så ja, i dag, der skal det bare være en rigtig produktiv lørdag. Jeg får nemlig også besøg af noget familie i morgen søndag, så der vil jeg gerne have, at lejligheden ligesom shiner. Men jeg skal også bare lige sådan i gang med mit liv igen herhjemme i Danmark. Så jeg synes bare, at vi skal komme op af sengen og komme i gang med dagen. Klokken den er faktisk blevet ret mange, fordi at jeg lige valgte at sove lidt længe. Men det, der lige er sket, er, at jeg har fået mig noget morgenmad, og jeg har lige facetimet lidt med mine veninder, for jeg har savnet dem lidt. Jeg har ikke haft så god wifi i en uge. Men jeg tænker lige, at jeg vil give jer en status på, hvordan min lejlighed ser ud. Som sagt, så rejste jeg fra min lejlighed. Den var lidt bombarderet, så jeg mangler at rydde op og gøre rent i den, og det er det, der skal ske i dag. Det bliver så satisfying. Jeg har det nemlig sådan, at jeg altid gør min lejlighed sådan helt spitzen klasse, inden jeg rejser nogen steder hen, fordi så kommer man bare hjem til en ren og dejlig lejlighed, hvilket er mega lækkert. Men det gjorde jeg så ikke denne gang, så ja. Så nu får jeg lige en status på, hvordan det ser ud, og så kan jeg forhåbentlig lave en god before and after. Så jeg herude i mit køkken, der har jeg lige nogle forårsløg, der er lidt, ja. Jeg skal også lige have fundet ud af, hvad der er blevet for gammelt herinde. Jeg tror faktisk ikke, der er så meget. Jeg tror faktisk ikke, der er noget, men det finder vi ud af. Så skal jeg bare lige rydde lidt op. Jeg skal lige ned med det her. Igen, jeg skal lige rydde lidt op, og jeg skal sådan støvsuge. Der ligger rigtig mange krummer over det hele. Men så er det godt, at jeg er i gang med at oplade den her. Jeg vaskede også en masse tøj lige inden jeg tog afsted. Jeg vasker også en masse tøj lige inden, så det skal jeg også lige have lagt på plads. Det her rum skal jeg også virkelig ikke gøre noget ved. Det bliver et andet projekt. Toiletterne ser egentlig fine ud. Jeg skal bare lige sådan have gjort dem lidt rent. Som I kan se, at der kommer sådan lidt kalk på. Jeg skal også have renset mine toiletter. Herinde skal jeg også lige rydde lidt op og, ja, som sagt, gøre lidt rent. Min fødselsdagsbuket fra min kæreste er desværre blevet vissen, imens jeg har været væk, så den skal jeg også lige få smidt ud. Og ellers skal jeg bare støvsuge hele hytten. Herinde skal jeg også lige få støvsuget og, ja, vasket bordet af. Og den her fødselsdagsbuket er også blevet vissen. Efter. Den fik jeg af mine veninder Myrna og Katrine, så den skal også lige smides ud. Så ligger der lige noget tøj på gulvet her, og jeg skal også have pakket ud. Jeg kom hjem i går aftes, så ja. Her skal jeg også lige have ryddet lidt op. Og herinde i mit soveværelse skal jeg altså også lige have ryddet op. Der ligger også nogle fødselskort og en masse makeup her på. Og så er der altså også bare lige nogle nullermænd og sådan noget. Jeg er virkelig et ordensmenneske, så jeg kan ikke lide, når det ser sådan her ud, fordi så fungerer jeg ikke helt. Jeg kan ikke være produktiv eller få lavet nogle ting. Det, som jeg altså starter med, det er, at jeg får ryddet op i alle rum. Og der starter jeg faktisk bare for en ende af. Altså jeg starter ude i køkkenet, og så går jeg igennem alle rum i min lejlighed. Og når jeg ligesom har fået ryddet op, så skal jeg begynde at gøre rent. Og der tager jeg også et rum ad gangen. Og så til allersidst, så støvsuger jeg ligesom det hele. Og så er jeg færdig. Jeg har faktisk sygt mange videoer på min kanal, hvor jeg laver sådan noget oprydning, gør rent, declutter, alt muligt. Men jeg tænker lige, at jeg får børstet mine tænder, og så skal vi egentlig bare i gang med at rydde op. Så klokken den er 12:43 nu, og jeg synes, det kunne være ret sjovt at se, hvor lang tid det lige vil tage mig. Jeg vil lige sådan dedikere det 100%, så jeg tænker, at jeg sætter en timer på. Så lægger jeg min telefon væk. Jeg tror faktisk også lige, at jeg starter noget musik. Jeg har nemlig Sonos højtaler sådan i min rum, så jeg kan bare høre lidt radio, tænker jeg måske. Det er lang tid siden, jeg har hørt P3. Så jeg tænker, at jeg starter den her, og så begynder vi egentlig bare.
har fået ryddet op i hele min hytte. Det var virkelig tiltrængt. Der lå en masse tøj og alt muligt. Og jeg har bare fået, ja, alt ligger på sin plads nu. Og det tog mig lige præcis 53 minutter. Så jeg lader den lige stadigvæk køre, og så skal vi til at gøre rent. Så det starter vi ellers bare på nu. Op, og min lejlighed står spitzen klasse. Jeg fik ikke lige filmet hele min gør ren proces, fordi at den har jeg bare filmet så mange gange efterhånden. Så hvis I gerne vil se den, så har jeg i hvert fald to videoer, jeg ved, hvor at jeg laver gør rigtig meget ren. Den vil jeg selvfølgelig linke op i kortet heroppe. Men I kan se, at det tog mig en time og 46 minutter. 47 minutter, faktisk. Yes. Men det har faktisk også lige ringet på døren, fordi jeg har fået en levering. Jeg har fået en levering fra HelloFresh, fordi at den her video faktisk også er i samarbejde med HelloFresh. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad HelloFresh er, så er det altså måltidskasser, som man får sendt til sin dør hver uge. Og den her gang, der har jeg altså en helt sindssyg rabatkode til jer. Jeg har i hvert fald været sindssygt glad for HelloFresh, fordi at jeg bor alene, og alt det her med måltider og frokost og aftensmad nogle gange kan være lidt uoverskueligt. Og ja, så ved jeg bare, at jeg får noget godt lækkert mad, enten frokost eller aftensmad i løbet af ugen. Man kan selv vælge, om man får to eller fire portioner. Jeg har valgt to, fordi jeg bor alene. Og så kan man altid bare tage en stor portion eller gemme noget til dagen efter. Og så kan man også vælge, hvor mange måltider man vil have i løbet af ugen. Og for mig, der passer det rigtig godt at få tre måltider om ugen. Det passer lige med, at sådan, det er der, hvor jeg er hjemme og ikke lige ved, hvad jeg skal have at spise. Lige nu, der kan kunder hos HelloFresh altså også vælge op imod 23 forskellige retter om ugen. Før, der kunne man nemlig kun vælge 18 retter, men de har altså opgraderet det til 23 retter, du kan vælge imellem. Og før, der havde de også en rabatkode, hvor man kunne spare 765 kroner på 4 måltidskasser, men det har altså ændret sig nu, for nu kan jeg altså spare hele 1.153 kroner på 5 måltidskasser. Det vil altså sige, at I kan få 30% på de første to måltidskasser, og derefter får I 20% på de tre sidste måltidskasser. Og det giver altså en besparelse på i alt 1.153 kroner på 5 måltidskasser, og hvem vil ikke spare så mange penge på mad? Det vil jeg i hvert fald gerne. Så det er i hvert fald en kæmpe anbefaling fra mig til jer, og så kan I jo benytte jer af min rabatkode. Fordi min rabatkode, det er nemlig Louise1153, og det hele kommer også til at stå ned i beskrivelseboksen. Der vil også være et link, hvor I bare kan trykke direkte ind på det. Så jeg synes lige, vi skal gå ud i mit køkken, fordi at jeg lige vil unboxe det, vise hvilke retter jeg nu har fået, og så skal det også lige i køleskabet. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil lave sådan en her HelloFresh-ret til frokost her om lidt. Og så skal det altså også lige siges, at rabatkoden kun er gyldig til nye kunder hos HelloFresh, eller tidligere kunder, som har haft deres abonnement opsagt i mindst 3 måneder. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal unboxe den her sag. Så i denne uge, der har jeg den her ret. Det er mexicansk linsegryde. Så har jeg den her sydasiatisk svinekød. Og til sidst har jeg den her, som jeg seriøst elsker. Det er en af mine aller yndlings, og det er vietnamesiske oksekødstacos. Så får man poserne her, og så får man også en kølepose her med ting, som ligesom skal holde sig ekstra kolde. I en anden vlog tilbage i december, der fortalte jeg, at jeg havde købt sådan en her dagbog. Og jeg har fået skrevet sindssygt meget i den. Jeg synes, jeg har fået skrevet halvdelen. Det er bare en anbefaling. Så skriver jeg bare sådan lidt, når det er. Og så bliver det jo også sjovt at se tilbage på, når man bliver lidt ældre måske, eller... Ja, yeah. Jeg er i hvert fald rigtig glad for min, og jeg købte den her i Bog og Idé. Derudover så har jeg faktisk også set, at YouTube de har lavet en ny feature, der hedder podcast. Så jeg tror, man kan uploade og sådan lave sin egen podcast her på YouTube. Og derfor har jeg tænkt på at indtale min bog Untitled som lydbog. Så tager jeg bare projektet i egne hænder og får den udgivet sådan på mine kanaler. Jeg synes faktisk, min bogreol er blevet udfyldt rigtig godt. Men i 2018, der udkom jeg altså også med en bog. Det er den her bog Untitled, og det er vidderligt bare mit hjertebarn. Jeg har også Untitled tatoveret lige her. Jeg elsker den her bog rigtig meget. Den betyder rigtig meget for mig, at jeg skriver nogle ret sådan vilde ting. Dog trykker de ikke den her bog længere. Det har de ikke gjort i virkelig lang tid, så den har bare været sådan, ja, man kan ikke rigtig kunne få fat i den. Så jeg tænker til alle jer, der ikke har læst den, så vil jeg indtale den til jer. Bogen er dog ret visuel, fordi jeg synes, at sådan selve designet og billederne, der er i, det er sådan en del af oplevelsen. Jeg skrev den her bog, der er bare 16, og der er sådan, ja, som I kan se, en masse
billeder i og sådan noget. Og så har jeg også nogle af mine citater. Jeg ved godt, det her det er ikke, at jeg selv har lavet, men sådan mange af de ting, jeg sådan altid går og siger-agtigt. Og sådan nogle tegninger og sådan, det har jeg selv skrevet. Sådan lidt scrapbook-agtigt. Og det her, det er min sådan lille kunstserie. Jeg overvejer også at sælge den som e-bog for sådan ikke særlig mange penge. Men det tænker jeg, at jeg gør. Fordi jeg synes, den er så god, og jeg synes, det er ærgerligt, hvis den skal være udsolgt eller sådan uddø. Ellers skal jeg i hvert fald den her bog. Til min fødselsdag, der fik jeg også et gavekort til Samadis Bag af mine to veninder, Katrine og Katrine. Det er et gavekort på 700 kroner, så jeg tænker, at jeg lige vil gå ind på Samadis Bag og få sådan booket en tid. Jeg tror, jeg vil have en massage. Og det er mega luksus, så det vil jeg da lige få gjort. Der er faktisk også lige sådan tre piger, der har købt noget tøj. Jeg sælger ud af mit tøj inde på Thais, og I kan eventuelt gå ind og tjekke mig ud. Så det er nogle pakker, jeg i hvert fald lige skal have sendt afsted. Jeg vil lige gå ned til min daveforhandler og få sendt de her pakker afsted. Det var bare lige tre pakker. Og så skal jeg også lige have noget skrald med ned. Klokken den er blevet 4:15 nu, og jeg er blevet sulten. Jeg fik jo sådan en lidt sen morgenmad, så jeg tror, det her det bliver sådan en sen frokost tidlig aftensmad-agtig. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg gerne vil lave en af mine måltider for HelloFresh. Den her kender jeg jo, og det er seriøst en af mine aller yndlings. Men jeg overvejer lidt at lave en af de andre her. Og jeg tror gerne, jeg vil prøve at lave den her mexicanske linse. Gryde. Den har jeg nemlig aldrig prøvet før, og jeg synes, den ser ret yummy ud. Det prøver jeg. Og det er det her lille idé, så det vil jeg lige finde. Så nu vil jeg lige få lavet min mad, og det ser I selvfølgelig, at jeg får gjort. Så jeg vil lige sætte noget radio på, og så får I set mig lave en lækker mad. Mexikanske linseretsuppe. Ikke suppe. Linseret. Jeg glæder mig sindssygt meget til at prøve den her. Det smager seriøst godt. Jeg havde heller aldrig sådan fundet på at lave den her ret, hvis ikke det var for HelloFresh skyld. Og der er faktisk rigtig mange ting, jeg godt kan lide ved HelloFresh. Alt det er også sådan portions. Del, så der er ligesom ikke madspild overhovedet. Og nu har jeg så også til endnu en portion til i morgen. Jeg synes bare, det er genialt, når jeg bare sådan bor ude og bor alene. Så det er i hvert fald en kæmpe anbefaling herfra. Og husk, at I kan spare de her 1.153 kroner. Det er med min rabatkode Louise1153, og det hele kommer selvfølgelig også til at stå ned i beskrivelsesboksen. Men nu vil jeg lige få spist min aftensmad. Tidlig aftensmad. Ja, det er det nok. Og så ses vi ellers bare senere. Okay, så status er, at jeg lige har taget en flot trøje på. Mine to veninder, Sara og Aya, de kommer nemlig hjem til mig. Det er faktisk ikke sikkert, at vi tager til den her koncert alligevel, tror jeg ikke, vi gør. Men noget, der er sikkert, det er, at vi 100% skal hygge os sammen. Og det er lørdag jo. Så jeg har i hvert fald fået besked om, at jeg skal gøre mig klar alligevel. Sara og Aya, de er på vej hjem til mig. Så jeg vil lige lægge en flot makeup. Ej, og by the way. Nej, den har ligget og squeezet derudad. Ej, hvor irriterende. Da Emilie og jeg, vi var på Sicilien i byen Palermo, der... Inde i Sephora havde de Charlotte Tilbury, så jeg købte den her foundation, eller det er ikke en foundation faktisk, det er sådan lidt en primer-ish. Men jeg bruger den altså som foundation. Og så købte jeg også den her blush, som er sådan... Men jeg kan se, at den har været sådan åben, eller i hvert fald under flyturen, der er sket et eller andet, fordi alt produktet ligger hernede nu. Oh, by the way, en primer, der bare virkelig holder på alt din makeup, det er den her fra Milk. Den er så god. Og jeg vil lige sætte noget musik på, så jeg kan komme lidt i lørdagsstemning. Here we are, heard nobody's. Give it to me, give it to me, give it to me. Applikatoren er sådan her, så det er faktisk lidt lol. Og så giver den bare det sygeste glow. Den er sådan meget let i det. Og den her farve, den passer mig bare perfekt. Altså, den blender virkelig ind i min hudtone. Det er i farven 3 Fair. Altså, den giver det sygeste glow. Jeg kan ikke engang forklare det. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, men
Wow. Den giver det sygeste glow, og det ser meget sej ud, når jeg kigger hen i mit spejl, end det gør på kamera. Jeg vender lige tilbage, når jeg får lavet hele min makeup. Nu har jeg fået lagt min makeup. Jeg synes selv, den bliver ret yndig. Jeg glæder mig til, at jeg skal til frisøren. Skal jeg lige gøre et eller andet med mit hår? Og by the way, Sara er kommet. Sara Solchen. Hey, alle sammen. Ej, det ser sådan, min stue ser hyggelig ud her. Ja, den er også super hyggelig. Hey igen alle sammen. Det er simpelthen blevet dagen efter, og jeg føler mig som en pisse dårlig vlogger, fordi jeg fik ikke rigtig filmet vores aften. Sagen var den, at vi tog ikke til den der koncert alligevel, og vi var faktisk bare hjemme hos mig og sådan hyggede. Ja. Og så sådan helt til slut på aftenen, mega spontant, så tog Sara og jeg i byen. Og det var en mega hyggelig aften og en virkelig god butur, og det var bare sjovt. Det var så spontant. Så jeg er lidt træt i dag. Men det vil jeg bare lige... Yeah. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv solskinsdag. Fordi i dag, der er det en solskinsdag. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for. Så vil jeg like-reacte din kommentar. Og så har jeg ikke så meget andet at sige, end at jeg håber, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!